manden, han er jo det var ved at sige genial, det er han jo ikke. Nej, faktisk, han er bare gal. Ja, han er bindegal. Han har jo selv sagt nogle gange, at han har sådan en lille fugl. Det er rigtig sjovt nogle gange, når man ser ham ude på bænken, kan han godt sætte sig ned og så bare sidde og snakke med den der lille fugl. Sidder han bare mumler, hvis jeg stille. Han er faktisk gået mest over til nu her bare at være dommer til træning, og så står Simon sådan mere for træning. Vi trænede i et stykke tid med, at vi fik folk en øresnegl i, og så kunne han snakke med folk under træning. Fordi, at, med en walkie-talkie. Men det fungerede ikke rigtigt. Nej, også fordi han jo godt kan snakke meget hurtigt nogle gange, så man ikke rigtig forstår, hvad han sagde. Ja, det var sgu meget sjovt, det fungerede ikke. Den fungerede ikke.